Ja, jeg beklager, at vi er kommet lidt bagud på tid på grund af de mange spørgsmål. Ja. Ja. Jamen, vi slap jo i Frankrig, og vi starter i Frankrig med Napoleon. Fordi Napoleon, han sørger for, at det franske formeri, det får et helt nyt opsving. Det kan ikke bevises, at kejseren selv var frimurer. Der foreligger ikke nogen protokoller eller nogen noter om, at han var medlem af nogen loge. Men han var frimureriet meget venligt stemt. Han benytter det også som et politisk instrument. Under imperiet etableres der militærloger, og Napoleon ser logerne som et kraftfuldt middel til at skabe militær samhørighed. Fuldstændig ligesom George Washington. I militærlogerne, der udføres der ikke blot ritualer. Der bliver også holdt instruktioner om fædrelandskærlighed og patriotisme. Som første konsul, der samler Napoleon Grand Lodge de France og Grand Orient de France, de to store organisationer, i én organisation. Det sker ved et simpelt dekret. Og i 1799, der får han logerne til at følge fælles vedtægter, som fordrer demokratiske valg af embedsmænd. Det er Napoleon jo også kendt for, at han sætter tingene i lovgivningsmæssigt system. I 1801, der grundlægges Loge Bonaparte, som har det primære formål at glorificere Napoleon. Det er jo et meget godt formål. Praktisk formål, kan man sige. Logen overvejer oven i købet Napoleons fald og opløses først, da hans nevø, Napoleon den 3., afsættes i 1871. Ved at samle al frimureri i en organisation, så skaber Napoleon grundlaget for den organiserede Napoleonsstyrkelse. Frimureriet udvikler sig efterhånden til en statsreligion. I 1805 er ikke færre end en fjerdedel af alle infanteriofficerer frimurer. Og fra 1792 til 1814, der er ikke færre end 400 generaler logebrødre. Selvom Napoleon ikke selv har formelle roller i frimureriet, så bevarer han kontrollen ved at placere sine biologiske brødre på centrale poster. Joseph Bonaparte, han vælges i 1805 til stormester for Grand Orient, en post han besidder helt frem til 1814. Som et bijob er han først konge af Napoli og derefter af Spanien. Louis Bonaparte bliver i 1804 den første stormester i den nye skotteloge. Hans job er tillige at fungere som konge af Holland fra 1806 til 10. Ja, Jus. Hvor længe var Bonaparte stormester? 1800 hvad? Joseph Bonaparte frem til 1814. Ja. Jérôme Bonaparte bliver stormester for den vestfalske storloge i 1801, og han er samtidig ved siden af konge af Vestfalen. 22 af Napoleons 30 marskaller, 5 af 6 medlemmer af det kejserlige militære råd, og 6 af 9 ministre af frimurer. Napoleon har brug for logerne til at styrke fællesskabet i hæren. Men til forskel fra Washington, som jo havde den samme udfordring, så gør Napoleon også brug af frimureriets internationale dimension. I de lande, Napoleon besætter, sørger han for at knytte logerne til den franske storloge, for derigennem at kontrollere den lokale elite. Mange tyske loger må indstille aktiviteten i Napoleon-tiden. Hannover i 1802, Frankfurt i 1806 og Berlin i 1807. Sammenkomster er der dog stadig i byer som Hamburg, Lübeck og Bremen, hvor sågar franskmænd kommer på besøg. I større byer oprettes egentlige franske loger, for eksempel i Hamburg, Hannover, Lübeck og Berlin. Til gengæld så må loger, der har forbindelse til England, de må afbryde forbindelsen eller helt lukke. Ved Napoleons første abdikation i 1814 støtter Grand Orient den nyindsatte kong Ludvig den 18. og bekræfter, at
imperiet naturligvis var det rene tyranni. Da Napoleon efter en kort periode vender tilbage, ændrer Grand Orient atterholdning og hylder den tilbagevendende kejser. Ja, vi kender det jo. Når Napoleons personlige tilhørsforhold til frimureriet betvivles, så skyldes det ikke mindst hans udtalelser om frimurerne fra fangenskabet i Saint-Helene. Det er en flok fjolser, som samles for at få god mad og udføre latterlige tåbeligheder. Ikke desto mindre gør de af til gode ting. Det sidste er jo i hvert fald noget, vi kan genkende. Med Ludvig den 18. tilbagekomst starter den hvide terror på personer mistænkt for forbindelse til den franske revolution eller Napoleon. Og det rammer især militæret og frimureriet. Men kongedømmet lever jo kun på lang tid. Oplysningstidens idéer er jo på det tidspunkt for alvor slået igennem. I juli 1830 bliver Karl den 10. tvunget til at træde tilbage efter at have trodset Nationalforsamlingens liberale flertal, og mange frimurer deltager i oprøret på de revolutionære side. Nationalforsamlingen udpeger Ludvig Philipp, søn af den henrettede præsident, det var ham, der søgte tilflugt hos østrigerne i øvrigt, af samme navn til rigets generalløjtnant, og Lafayette bliver chef for Nationalgarden. Lafayette, det var jo ham, der kæmpede på amerikanernes side under uafhængighedskrigen. Og i august 1830, der udpeges Ludvig Philipp som ny konge af Frankrig. Men i februar 1848 er det så Ludvig Philipps tur til at mærke utilfredsheden. Napoleons nevø, Ludvig Napoleon, vælges samme år til præsident. Grand Orient de France udtrykker ikke blot loyalitet over for præsidenten, men logen støtter også hans bestræbelser på at lade sig krone til kejser. Den 15. oktober 1852 vedtager Grand Orient en adresse til præsidenten. Frankrig hylder dem sin frelse. Stands nu ikke på helvejen, men betryk alles lykke ved at sætte den kejserlige krone på deres ædle hoved. Modtag vor hyldest og tillad os at lade dem høre det eneste udbrud, vi har i vores hjerter. Leve kejseren. Det kan man kalde en loyalitetserklæring, som kun kan komme fra frimurer. Den 2. december 1852 kan Ludvig Napoleon ved et statskup lade sig krone som kejser Napoleon den 3. Som sin kendte onkel tilbyder han også frimureriet sin protektion. Men han er nervøs for, at frimurerne skal stille sig på oppositionens side. Han fører en hård linje, og nu kommer det interessante, for det er faktisk det, der skræmmer mange militante venstrefløjsfolk over i logerne. Det må man altså lige forestille sig. De søger tilflugt i logerne, fordi de der er under beskyttelse. Og det er det, der giver frimurerne en radikal, antikirkelig, ultrademokratisk og republikansk profil i Frankrig. Selvom logerne på overfladen er kontrolleret af kejseren, så er det påfaldende, hvor mange frimurer, der er republikanere. Ved udbruddet af den fransk-preussiske krig den 19. juli 1870 er der stor tilslutning til kejseren. Logerne lader frimureriets internationale perspektiv træde lidt i baggrunden til fordel for den nationale begejstring. Og den 10. september 1870 lyser 10 parisiske loger den preussiske konge og hans kronprins, som i øvrigt begge er frimurer, i band. Så meget om international brodersolidaritet. Men det rækker som bekendt ikke til at vinde krigen. Fredsaftalen den 10. maj 1871 koster Frankrig Alsace og Lorraine og markerer samtidig afslutningen på landets kongelige og imperiale periode. Logerne, specielt i de protestantiske lande, lægger fra starten vægten på anerkendelse ved at vælge adelige til ledende embeder. Først omkring 1740 er der kongelig tilstedeværelse, da både den engelske og preussiske kronprins bliver frimurer. De 3 blå firkanter, som vi kan se der, de markerer, at Frederik den 3.'s 3 efterfølgere ikke var frimurer. Men kronprins Wilhelm af Preussen, den senere kejser Wilhelm den 1. af Tyskland, optages i 1840 til frimurer. I modsætning til Frederik den Store, så foregår optagelsen med farens udtrykkelige billigelse.
Han går aktivt ind i logearbejdet og er frem til 1861 formand for den preussiske stormesterforening. I 1853 indfører Vilhelm sønnen Frederik i frimureriet. I 1860 bliver Frederik stormester i Großer Landesloge, og året efter formand for Stormesterforeningen. Selvom logen er kristen, så udtrykker han ofte sympati for det humanitære frimureri, og han ønsker at befri frimureriet for det, han kalder legender og uholdbare traditioner. Nu skal man huske på, at Frederik 3. han er jo virkelig en oplysningstidens mand. Han ville formodentlig have været Tysklands bedste kejser, men han når jo kun at være kejser i 99 dage, så dør han af strubekræft. Så han når jo aldrig at sætte sit præg på det tyske samfund, desværre. Til gengæld bliver hans søn, Vilhelm den anden, som jo er noget af en stivstikker og antidemokrat, kejser og fører Tyskland ud i 1. verdenskrig. Nå, men det han siger på dansk, det er, mens vi tidligere kunne støtte os på traditionens autoritet, er forskningen i historisk kritik i vore dage blevet en magt, som selv de helligste traditioner ikke længere kan undslippe. Mit mål har derfor længe været at få historiske dokumenter ærligt og grundigt undersøgt og ordnet. Historiske sandheder kan kun sikres gennem historisk forskning. Vi må i stigende grad understrege tanken om, at Johanneslogen i vor tid skal være hovedfokus i frimureriet. Essensen af det, han siger, det er, at historisk forskning fremover skal afgøre, altså facts skal fremover afgøre, hvad der er sandt og falsk, og hvad der ikke kan bevises empirisk, skal fjernes fra ritualer og grader. Det skaber så stor modstand i Große Landesloge, at Frederik træder tilbage som stormester i 1874. Han forbliver dog frimurer til sin død. Vilhelm den anden har derimod ingen interesse i frimureriet, og med ham forsvinder det tyske monarki efter nederlaget i 1918. Sverige har derimod en lang tradition for kongelige stormestre. Den første er Karl af Södermanland, ham vi så konkurrere med Ferdinand af Braunschweig. Karl af Södermanland, den senere kong Karl den 13., er stormester fra 1774 til 77, og han regerer som konge i Sverige fra 1808 til 1813, da Bernadotterne kommer til. Fra 1844 til 1973 er samtlige 5 svenske konger stormestre, og fra 1973 til 1997 er kongens farbror, prins Bertil, stormester. Senest i 1788 indfører Karl af Hessen kronprins Frederik for det er ham, der senere bliver Frederik 6., i frimureriet, selvom det ikke foregår af nogen logeprotokol. Men fra 1789, der kalder de to hinanden for brødre i deres interne korrespondance. Hverken før eller efter sin tronbestigelse i 1808 træder Frederik 6. frem som frimurer. Ved Karl af Hessens død i 1836 træder det danske kongehus frem i frimureriets forreste geled. Tronfølgeren, den senere kong Christian den 8., optages til frimurer i 1817, og i 1836 efterfølger han Karl som generalstormester. Ved Christian den 8. død i 1848 bliver Frederik den 7. uden videre anerkendt som generalstormester. Der har det allerede inkorporeret sig, at kongen eller kronprinsen er stormester. I 1851 får han Andreasgraderne i Christianstad, og i 1852 indvies han i kapitelgraderne af den svenske kronprins Karl, den senere kong Karl den 15. i Rosensalen på Frederiksborg Slot. Kort tid efter slås han til ridder af Karl den 13. orden, det er jo den orden, de stadigvæk har i Sverige, og som kun tildeles frimurer. Den er opkaldt efter netop den svenske konge, hvis indflydelse på det danske frimureri, Christian den 7. og Frederik den 6. ellers gerne ville have begrænset. Frederik godkender indførelsen af det svenske system i 1852, og den 6. januar 1855 træder systemet officielt i kraft i hele Danmark. Frederik er meget præget af datidens skandinavisme, og hvis det stod til ham, så var det den svenske kong Karl den 15., der var blevet dansk konge efter ham, fordi Frederik den 7. dør som bekendt barnløs. Men så enkelt er det jo ikke, fordi det er jo ikke Danmark, der bestemmer, og slet ikke den danske konge, der bestemmer, hvem der skal være hans efterfølge.
Det bliver afgjort af de europæiske stormagter, som i 1852 udpeger Christian 9. Ja, Christian 9. Han er så repræsenteret ved den blå prik her. Han bliver aldrig frimurer, og det kan man måske... Han bliver jo godt nok ordensprotektor, men frimurer, det bliver han aldrig. Og det kan man egentlig undre sig over, fordi der er meget stærke traditioner i hans familie for at blive frimurer. Kongens far, kongens farfar og kongens morfar, og så er vi ved indavlet, kongens morfar, det var jo Karl af Hessen, samt svigerfaren har alle sammen været frimurer. Sønnen Frederik den 8. i Vest Salon, vi har den ære og befinder os i dag, han optages derimod til frimurer den 1. november 1870. Og i 1872 vælges han til ordens stormester. Han sidder som stormester i 40 år, og han er den danske konge, der har engageret sig mest, i hvert fald længst, i frimureriet. I 43 år er han kronprins, så han har brug for en meningsfyldt opgave at udfylde ventetiden med. Han deltog ikke blot ved festlige lejligheder, men også i det daglige logearbejde. I et brev skriver han: "Det er en sand velsignelse at have et sted, hvor danske mænd, højre og venstre, ældre og yngre, fra hele landet af alle samfundsforhold, kan mødes i fred og enighed. Mødes i fælles ønske om kun at fremme alt, hvad der er ædelt og godt. Dette sted, mine brødre, er frimureriet. Og jeg føler mig stolt af at være det embedsmærke, om hvilket alle danske frimurbrødre samler sig." Og jeg må sige, at Frederik den 8. han er min yndlingskonge. Det kan jeg roligt sige, og derfor er det mig en speciel ære, at mødet i dag finder sted i Frederik den 8. salon. Han var nok den mest committede af alle danske konger, både for oplysningstiden. Han fik desværre kun lov til at regere i 6 år, og blev fundet under mystiske omstændigheder i Hamburg nede ved havnen. Men det er så en helt anden sag. Dengang skrev man jo ikke så meget om kongernes udlandsrejser, som man gør i dag. Men der er ingen tvivl om, at hvis han er jo i begyndelsen af 50'erne, da han dør, der er jo ikke nogen tvivl om, at hvis han havde fået lov til at leve længere, så havde mange af de idéer, som han stod for, nemlig oplysningstidens idéer, jo nok fået større rodfæste, i hvert fald i det danske kongehus. Både hans søn, Christian 10. og hans far, har jo en lidt mere anstrengt forhold til parlamentarismen, som vi ved. Christian 10. bliver så den sidste danske konge, som er stormester. Han vælges til stormester i 1912, og ved hans død overtager broren prins Harald, som fører hammeren 1947 til 1949. Det slår mig pludselig, at der mangler jo en blå prik her, men det er fordi foredraget er lavet før den 14. januar. Han kan nå det nu, det er rigtigt. Modsat de protestantiske fyrster, så kan de katolske fyrster ikke negligere den katolske kirkes formaninger. Clemens 12's bulle fra 1738 følges op af ikke færre end 19 retsakter mod frimureriet. Den seneste faktisk fra 1983, hvor Johannes Paul II udtaler, at de troende, der tilhører frimurerforeninger, befinder sig i en tilstand af alvorlig synd, og derfor ikke kan modtage den hellige nadver. Så ved vi det. Ikke desto mindre har frimureriet succes i katolske lande som Frankrig, Italien og Østrig, hvor den tysk-romerske kejser Josef den anden er frimureriet venligt stemt. Hans mor, det er jo kejserinde Maria Theresia, frygter, at frimureriet kan føre til uønsket udenlandsk indflydelse, og i 1742 forbyder hun derfor logerne. Men det er jo også et tidspunkt, hvor vi havde den samme indstilling i det danske kongehus med antimationanische Gesellschaft eller Societet. Josef selv har en stor interesse for at blive frimurer, men han må i 1776 afstå, blandt andet på grund af kirkens og moderens modstand. I 1784 etableres ikke desto mindre Große Landeslose von Österreich under kejser Josefs protektion, og her indtræder flere kunstnere og videnskabsfolk. Blandt andet de 2 komponister, Wolfgang Amadeus Mozart i 1784 og Joseph Haydn i 1785. I 1794-95 lukker kejser Josef logerne. Og det gør han ikke, fordi han har nogle problemer med logernes principper, men han gør det af frygt for, at logerne skal få en uheldig indflydelse
fra de revolutionære franske frimurer. Og så fordi, at det er politisk vigtigt for ham at styrke båndet til Vatikanen. Frimureriet bliver først tilladt i Østrig igen i 1918 efter 1. verdenskrig. Nu springer vi lige over på den anden side af dammen, for frimureriet har været en ubetinget succes i 1700-tallets USA, hvor grundsætninger og dyder harmoneres med tidens oplysningskultur. Frimurerne var synlige i det offentlige rum, de lagde grundstenen til offentlige bygninger, og de deltog i parader på offentlige fejringsdage. Men da den franske general Lafayette genbesøger USA i 1824, starter en modreaktion mod udenlandsk indflydelse på det amerikanske frimureri. Frimurerne bliver nu kritiseret for deres hemmelige eder, religiøse neutralitet og internationalisme. Der sker så det den 4. juli 1826, at to af amerikansk politiks vigtigste repræsentanter dør, nemlig John Adams og Thomas Jefferson, USA's anden og tredje præsident, den 4. juli på Frihedsdagen i 1826. Og med dem forsvinder ånden fra 1776. Modreaktionen starter for alvor i New York i 1826, da den tidligere frimurer William Morgan vil offentliggøre alle frimurerske ritualer og tegn. Det får nogen til at stikke ild til det trykkeri, som vil trykke afsløringerne. Han ender med at blive kidnappet af ukendte mand, og er ikke set siden. Formentlig druknes han af vrede frimurer i Lake Ontario. Det vender stemningen mod frimurerne, som nu beskyldes for at have indtaget en vigtig rolle i den franske revolution og for at undergrave demokratiet. Kristne religiøse ledere kritiserer logerne for deres hemmelige ritualer og eder. Titlerne kaldes for udemokratiske, og mange frygter, at frimurerne udfører djævelske handlinger bag de lukkede døre. Det kan vi jo bekræfte. Politikere og embedsmænd med tilknytning til frimureriet kommer under stærkt pres. Lovgiverne vil forbyde logen, og det lykkes faktisk også i Connecticut, Vermont og New York, selvom det har relativt ringe praktisk betydning. Præsidentkandidaten for det her parti, som dannes i 1831, det antifrimureriske parti, det er den tidligere frimurer William Byrd, som var justitsminister under både Jefferson og Adams. Ved præsidentvalget i 1832 vinder han dog kun Vermont, og ved valget i 1836, der er frimurernes indflydelse ikke længere et hovedtema. Frimureriets europæiske og demokratiske oprindelse bliver nu nedtonet i USA, og i stedet for, der bliver loyaliteten over for republikken fremhævet. USA's founding fathers hyldes, og Bibelen får større betydning på bekostning af symbolske elementer. Mange kvinder anser på den her tid frimureriet for at være en trussel mod ægteskabet. Det kan vi jo igen kun bekræfte. Og familieforpligtelserne, fordi der kun er adgang for mænd. Rob Morris etablerer i 1850 Order of the Eastern Star, som er åben for mestre, deres koner, søstre og døtre. En interessant konstruktion. Logen eksisterer jo den dag i dag og har cirka 0,5 million medlemmer. Men der er snarere tale om kvindefastgørelse end kvindefrigørelse. Kvinder er nemlig kun med i 1 grad, og de kan ikke blive mestre. Ceremonien lærer kvinderne, og hør nu godt efter, lydighed, hengivenhed, troskab, tro og næstekærlighed gennem kvindelige bibelske forbilleder. Sådan er det. Og jeg kan jo tilføje, at sådan er det stadigvæk i den loge. Borgerkrigen i 1861-65 splitter amerikanerne i tilhængere og modstandere af slaveriet. Frimurerne deltager på begge sider i borgerkrigen. Undtagelserne er selvfølgelig de afroamerikanske Prince Hall-loger, som naturligvis alle kæmper imod slaveriet. Krigen skaber for så vidt ikke nogen splittelse inden for logerne, for der er jo ingen national organisation i USA. Frimureriets rolle i borgerkrigen handler om den barmhjertighed, frimurer udviste over for hinanden på tværs af frontlinjerne. Mange soldater, som ikke selv er frimurer, observerer, hvordan frimurerne hjælper hinanden. Efter borgerkrigen står amerikanerne over for et monumentalt helingsarbejde,
der nu skal skabes et fælles projekt. Her vises frimureriets struktur, rammer og værdier sig til gengæld at være ideelle. Tilbage i Frankrig, hvor der sker en dramatisk udvikling efter imperiets fald. Fredsslutningen mellem Frankrig og Preussen i 1871 udløser enorme protester i Paris. Og fra marts til maj 1871 etableres Pariserkommunen, som udløser som revolutionært bystyre i Paris. De revolutionære kræfter, de kræver, at Paris skal have et folkevalgt bystyre. Det kan man sige, det er ikke noget stort krav, for det har alle Frankrigs øvrige kommuner. Men det afvises alligevel af den nye præsident, Adolphe Thiers, formentlig fordi de venstreorienterede har udsigt til at vinde valget. I april 1871 forsøger frimurere at mægle mellem præsident Thiers og de revolutionære. Thiers afviser mæglingsforslaget, og det får frimurere til at tage parti for de revolutionære. Den 29. april, der marcherer 10.000 brødre i protest mod byens rådhus, med stormesteren i spidsen i fuld ornat. Det ser vi her. Ja, de kunne noget dengang. I 1877 fjerner Grand Orient troen på Guds eksistens og på sjælens udødelighed fra sine love. Nu bliver det interessant. Forslagsstilleren er calvinistpræsten Frédéric Desmond. Han lægger vægt på, at ændringerne ikke er rettet mod troende, men er nødvendigt for at sikre frimurernes samvittighedsfrihed. Det får logerne i England, Irland, Sverige og Danmark til at afbryde forbindelsen til de franske loger. Kontakten til Tyskland er allerede afbrudt under den fransk-preussiske krig. I Frankrig er der ikke helt enighed. Mange loger forlader Grand Orient, og i 1913 etableres storlogen Grande Loge de France. De franske frimurers afstandtagen fra den katolske kirke antager efterhånden absurde dimensioner. Mange, herunder naturvidenskabsmanden og frimuren Félix Pouchet, er fortaler for polygenisme, altså at mennesket ikke har en fælles forfar. Teorien er ikke blot vendt mod Bibelen, men den understøtter også racelærens inddeling af menneskeheden i overlegne og underlegne racer. Interessant i betragtning af, at Grand Orient i slutningen af 1860'erne netop havde brudt med de amerikanske loger, fordi de nægtede at optage sorte. De franske frimurere fortsætter deres politiske virksomhed ved at gå aktivt ind i kvindesagen. Og i 1901 er storlogen katalysator for stiftelsen af det venstreliberale Parti Radical. Det eksisterer den dag i dag. Interessant, at en loge går ind og stifter et egentligt parti. 155 loger erklærer deres tilslutning til det nye parti. Og i 1905 har logen så stor indflydelse, så nationalforsamlingen simpelthen vedtager en adskillelse af kirke og stat. Så det er frimurerlogen, der er skyld i, at det er et så, stærkt princip i Frankrig, at kirke og stat skal være adskilt. Ja, efter sejren over Frankrig i 1871 danner de tyske frimurer Storlogeforbundet Deutscher Großlogenbund den 18. maj 1872. Det omfatter de 8 tyske storloger, som var anerkendt af den engelske storloge. I 1874 enes de om at afvise race og hudfarve som optagelseskriterium, men forbundet bliver aldrig retningsgivende for logerne, dertil er de interne spændinger alt for store. Frimureriet bliver stadig mere splittet mellem på den ene side de 3 preussiske kristne loger, det er de 3 øverste, vi ser her, og på den anden side de 5 humanistiske store loger. De preussiske loger har svært ved at affinde sig med forbundets internationale og pacifistiske tilgang. Og på Logeforbundets 50-årsdag den 19. maj 1922 vælger de 3 preussiske store loger at forlade forbundet. Logerne splittes simpelthen. Langt de fleste frimurer er organiseret i de 3 preussiske store loger, hvis medlemmer i starten af 20'erne hovedsageligt sympatiserer med borgerlige politikere. Efterhånden svinger de preussiske storloger over i nationalkonservativ retning, og i 1924 udsender de 3 storloger en fælleserklæring om,
at de fremover kun optager kristne i logen, og at de ønsker at bryde alle forbindelser med Første Verdenskrigs sejrsmagter. Det er jo noget af en beslutning. Men så er vi tilbage over dammen, for i anden halvdel af 1800-tallet skifter det amerikanske frimureri fokus fra selvudvikling til velgørenhed og selskabelighed. I 1866 åbner Storlogen i Kentucky USA's første frimurerhjem, og i 1893 har 11 storloger bygget tilsvarende faciliteter. Flere loger etablerer fælles hjælpekasser. I 1885 etableres The General Masonic Relief Association of the United States and Canada. Medlemmerne får imidlertid ikke nogen garanti for hjælp. Logerne tilskynder brødrene til at leve et bedre liv, men de kan hverken love, at optagelse i broderskabet fører til et lykkeligere eller tryggere liv. Frygten er, at garanteret hjælp vil underminere broderskabets formål og føre til pauperisme, det vil sige, at stadig flere ender i fattigdom. Den opfattelse sender sig senere dybere spor i den amerikanske holdning til velfærdsydelser. Så det er en af forklaringerne på, at vi ser den store forskel på det europæiske system og det amerikanske system på det her område. Som tidligere omtalt beskyldte den franske munk Augustin Barruel i 1797 frimurerne for at stå bag den franske revolution. 100 år senere skulle en anden gruppe have skylden for Ruslands problemer. I 1903 offentliggøres Zions vise protokoller i en russisk avis, som først oversættes og offentliggøres i Tyskland i 1920. Protokollerne skal udgøre en jødisk protokol fra 1897 for erhvervelse af verdensherredømmet. Planen er, at jøderne skal kontrollere storkapitalen, pressen og frimurerlogerne, som alle modtager hemmelige ordre fra en overordnet jødisk leder. Planen er desuden at fremme opløsende kræfter, så alle verdens folk til sidst kræver deres regeringer erstattet med én jødisk verdenshersker. Alle ikke-jødiske frimurerloger vil herefter blive opløst og medlemmerne henrettet. Dokumentet viser ikke overraskende at være et falsum, baseret på tidligere opdigtede historier om skumle jødiske planer, men det tsaristiske Rusland kan bruge beviset mod sine hjemlige modstandere. Uden for Rusland vakte dokumentet dog ingen interesse, før det blev oversat i 1920. I Mein Kampf beskriver Adolf Hitler, hvordan frimureriet gennem religiøs tolerance og internationalisme medvirker til at ophæve skellet mellem stater og racer til fordel for jødernes verdensbillede. General Erich Ludendorff, helten fra 1. verdenskrig, der deltog i Hitlers ølstuekup i 1923, går skridtet videre og udgiver 1927 en bog. Både Hitler og Ludendorff mener, at jøderne bruger frimureriet som instrument til at kæmpe jødernes sag, som handler om verdensherredømmet og den kristne verdens udslettelse. For dem er det ikke frimurernes hemmelige ritualer, der er interessante, men den hemmelige måde, jøderne styrer og udnytter dem på. Fra 1926 overvejer 2 af de 3 preussiske storloger at ændre ritualerne for at fjerne jødiske gammeltestamentlige referencer og erstatte dem med ariske symboler fra den teutoniske folklore. I 1932 meddeler den ene af de preussiske loger, at nu er völkisch, og dermed køber ind på ideen om tysk racerenhed. Dermed opgives de traditionelle frimurværdier, tolerance, ligeværdighed og international broderskab til fordel for tysk nationalisme og racisme. I 1933 bliver Tyskland komplet ensrettet. Den 21. marts 1933 sender de 3 preussiske loger et telegram til Hitler, hvor han forsikrer om logernes politiske loyalitet. Kun kristen døbte tyskere af arisk afstemning accepteres nu som medlemmer. De humanitære store loger følger efter med en vis forsinkelse. Nogle udelukker jøder, andre vælger at opløse sig selv. De 3 preussiske loger opløses i juli 1935, og den 17. august 1935 forbydes frimureriet officielt i Tyskland. Men andre diktaturer i andre lande har også undertrykt frimureriet. I Portugal fra 1834 til 1974, i Italien fra 1922 til 1945 og i Spanien fra slutningen af 20'erne til 1975. Rusland er dog det land,
hvor frimureriet har været undertrykt længst. Siden Katarina den Store er frimureriet blevet forbudt i flere omgange. Logerne bliver igen tilladt i 1905, da zaren kortvarigt presses til demokratiske reformer og blandt andet indfører Dumaen. Men efter 1917-revolutionen vedtager den kommunistiske kongres i 1922 en resolution, som opfordrer frimureriske partimedlemmer til at forlade logen eller partiet. På kongressen kalder Trotsky frimureriet en borgerlig ideologisk idé, hvis principper strider mod proletariatets diktatur og som arbejder på at skabe en stat i staten. Ingen kommunist, som har været frimurer, kan udpeges til en post i partiet før 2 år efter, at han har forladt logen. I 1947-48 rammer forbuddet alle de europæiske lande, som havner øst for jerntæppet. Frimureriets forhold til statsmagten ændrer sig på afgørende punkter efter 1945, ikke mindst på grund af store forandringer i styreformer og kultur. Fra 1871 til 1973, der falder det ene kongehus efter det andet. Der, hvor kongehuset bevares, har det ikke længere politisk indflydelse. Så betydningen af den tætte forbindelse mellem logerne og kongen som protektor eller stormester aftager. Mens engelske, tyske, danske og svenske frimurer gennemgående er loyale over for magthaverne, så forholder det sig stik modsat i Frankrig, hvor frimurerne er i opposition til både kirken og den verdslige regering. Efter 2. verdenskrig tager de franske frimurer temaer op som svangerskabsforebyggelse, abort, kunstig befrugtning og organdonation, hvor man konsekvent står på den modsatte side af den katolske kirke. Frimureriets rolle i USA er langt fra den samme i dag, som den var i slutningen af 1700-tallet og i begyndelsen af 1800-tallet. Som sagt, i midten af 1800-tallet skifter logerne fokus fra selvudvikling til velgørenhed og selskabelighed. Men her konkurrerer frimurerne med Rotary, Lions og netværksorganisationer, og med fremvæksten af teater, biografer og andre underholdningssteder falder interessen for den form for selskabelighed, som frimureriet kan tilbyde. I USA er der i dag 2 millioner medlemmer i frimureriet. I Europa er fordelingen sådan her. Der forestod et stort genopbygningsarbejde i de fleste europæiske loger efter 2. verdenskrig, og her ydede de amerikanske loger en betydelig hjælpeindsats. De tyske loger måtte bygges op helt fra grunden, men tilslutningen nåede aldrig op på de tidligere niveauer. Mens logerne kunne mønstre 80.000 i 1930, er antallet i dag nede på omkring 15.000. Til sammenligning har Frankrig i dag mere end 150.000 medlemmer, heraf 52.000 i Grand Orient, som kun havde 47.000 medlemmer i 1930. De engelske loger kan samle 200.000 mod 300.000 i 1930, og de skotske kommer helt op på 150.000 frimurer. Selv mindre lande som Danmark og Sverige kan samle henholdsvis 8.500 og 14.000. Demokratiets glidende gennembrud fører til en gradvis opblødning af klassesamfundet. Der er stadig forskelle på sociale klasser, men samfundsdebatten den foregår ikke længere inden for klassen. Den foregår både i parlamentet, hvor alle klasser er repræsenteret, og i den brede offentlighed, hvor alle har adgang til en fysisk eller virtuel talerstol. Nu er vi så kommet til min sammenfatning. Hører jeg et lettelsens suk derovre fra? Nå, lad mig sammenfatte min betragtning af følgende hovedpunkter. I mere end 300 officielle års historie har frimureriet langt fra haft et entydigt forhold til den herskende magt. Det er blevet brugt af herskere, både som platform for kommunikation mellem klasserne og som hyldestbevægelse for monarken. Men herskerne har også næret frygt for, at det kunne indeholde kimen til et oprør mod den bestående orden. I de fleste tilfælde, jeg vil endda sige langt de fleste tilfælde, der har logerne dog været loyale mod den enhver tid siddende og regerende hersker. Selvom frimureriet repræsenterer en række klare menneskelige værdier, så har frimurerne aldrig stået sammen om en bestemt politisk retning. Hvis der har været frimurer, som var erklæret revolutionære, konservative, liberale og socialister som enkeltpersoner, der har været perioder, hvor hele loger overvejende arbejdede i en bestemt retning, som for eksempel i Frankrig, men det har været undtagelsen.
I begyndelsen af 1700-tallet er logerne samlingssted for eliten, men på tværs af klasser, religion og politisk ståsted. I logerne kunne i det mindste eliten samles som brødre uden hensyn til religion og status. I Europa har logerne haft stor betydning for borgerskabets opstigning i samfundet. Adelen sad jo dengang stadig på den økonomiske magt og den politiske. Den økonomiske magt var for dem jo i virkeligheden begrænset til den værdi, som et landbrug kunne skabe, for det var jo landbruget, adelen sad på. Borgerskabet sad på en stigende del af den økonomiske magt, men de var helt uden politisk indflydelse. Enevælden havde derfor en interesse i at udnytte borgerskabets økonomiske potentiale. Logerne var også i perioder støttebevægelser for den siddende hersker. Både under Napoleon I og Napoleon III bidrog logerne til at styrke sammenholdet inden for hæren gennem militærlogerne, hvor officerer mødtes på tværs af rang. Samme funktion havde logerne, hvor kongerne selv trådte ind som stormestre, som i Danmark, Sverige og Tyskland. Herskerne følte sig ikke altid komfortable med de hemmelige loger. Frimurernes hemmeligheder skabte ofte usikkerhed om, hvad deres virkelige dagsorden var. Om ikke andet var der rigeligt med konspirationsteorier om, hvad der foregik bag de lukkede døre. Det fik i perioder herskerne til at forbyde logerne i både 1700- og 1800-tallets Frankrig, Tyskland og Holland, og i de katolske lande, der lyttede til Vatikanet, var logerne forbudt i endnu længere perioder. De fascistiske diktatorer, Mussolini, Hitler og Franco, forbød frimureriet i Italien, Tyskland og Spanien, så længe de sad ved magten. I de kommunistiske lande i Europa var logerne forbudt frem til murens fald i 1989-90. I Rusland tilbage fra slutningen af 1. verdenskrig og i resten af Europa efter 2. verdenskrig. Men der var også perioder, hvor herskerne virkelig havde grund til at være nervøs for frimureriet. Logerne var et produkt af oplysningstiden, og de tanker, der spredtes herfra, var præget af ønsket om større frihed, mere demokrati og nedbrydning af klasseskel. Og det hugede ikke just den enevældige magt. Det galt særligt i Frankrig, hvor logerne i anden halvdel af 1700-tallet primært stod på de revolutionære side. I USA var frimureriet den civile religion, som skabte det nye USA med verdens første frie forfatning og så med til at danne et samfund af ligeværdige borgere. I modsætning til de europæiske lande havde de amerikanske stater hverken en adel eller en statsreligion. Det nye Amerika, som løsrev sig fra den britiske kolonimagt i 1783, havde behov for at opbygge et nyt samfund på et helt andet grundlag end den religiøse og politiske splittelse, der var blevet importeret fra Europa. Målet var at transportere samfundet fra et klassesamfund til et samfund af frie og uafhængige borgere. Frem til 1830 gennemsyrede frimureriet hele det amerikanske samfund, og vejen til både politisk og økonomisk magt gik gennem logerne. Man skulle simpelthen være medlem af en loge for at få et job i storindustrien. I mere end 300 år historie har frimureriet langt fra haft et entydigt forhold til magten. Det er blevet brugt af herskere både som platform for kommunikation mellem klasserne og som hyldestbevægelse for monarken. Men herskere har også næret frygt for, at det kunne indeholde kimen til et oprør mod den bestående magt. I de fleste tilfælde har logerne dog været loyale over for den til enhver tid regerende herskere. Frimureriet er nu kommet på afstand af magten, med demokratiets glidende gennembrud fra 1848 til 1990 er kommunikationen på tværs af klasser, religion og politiske holdninger institutionaliseret gennem frit valgte parlamenter og ytringsfrihed gennem et væld af medier. Til gengæld er frimureriske værdier som tolerance, lighed for loven, opgør med privilegier og fastholdelse af den sociale forpligtelse vigtigere end nogensinde. Tak fordi I lyttede.